Vi kører videre med Özlem City. Værsgo. Tak. Jeg vil starte lige med at sige, at der er nogen, som sidder her i dag, som er meget, meget berørt af det her emne. Jeg vil starte med at sige, at jeg har set jer, og det gør selvfølgelig stort indtryk på mig at være her i dag, men også se, at det er noget, som mange af jer har betalt en ekstremt dyr pris på egen krop. Pernille, du ringede for at spørge, om jeg havde læst din bog, og så løj jeg for dig og sagde, at det var jo sådan, at jeg havde 3 børn, og det var ikke altid, jeg havde lige tid. Men sandheden var, at jeg startede faktisk på den. Jeg tager faktisk, at jeg havde ikke læst den, men jeg ville gøre det. Sandheden var, at jeg startede på den. Jeg kunne simpelthen ikke læse videre i den. Jeg synes, det var for hårdt. Jeg har prøvet at læse. Jeg har læst Glaspigen, som sikkert mange af jer også kender. Det læste jeg på 2 dage, en ferie. Jeg var fuldstændig smadret i en uge. Jeg synes, det var, altså, jeg kan simpelthen ikke, der er ikke ord for, at det nogle af jer har været ude for, hvad det har kostet på jer. Og derfor synes jeg, at det er helt fantastisk, at du arrangerer, og du har de ressourcer til at få det her sat på dagsordenen. Så tusind tak til dig og holdet omkring dig. Jeg er jo socialordfører for SF og også psykiatriordfører. Når jeg så i dag skal komme og fortælle lidt om de problemstillinger, vi synes, der er i forhold til det her. Vi skal bare huske, at i Danmark bliver hver 10. barn udsat for seksuelle overgreb. Det er et rigtig, rigtig stort problem. Og samfundsøkonomisk er det også ekstremt dyrt ikke at gøre noget. Ikke at række hånden ud til de her børn, som senere hen bliver unge, senere hen bliver voksne. Og derfor tror jeg bare, at hvis vi skal gøre noget ved det her, som jeg synes er det allervigtigste, vi skal gøre, det er, at vi skal være i stand til at bryde tabuet. Vi skal kunne snakke om det her. Derfor er sådan en høring helt fantastisk. Fordi den viser, at man ikke er alene. Det er ikke ens egen skyld, som Karen siger. Der er nogen, der har skylden for, at man er endt der, man er endt. Og der har vi så fra SF nogle forskellige modeller til, hvad man kunne gøre. Der er flere ting. Det er jo ikke sådan, at når en journalist spørger en, hey, hvad kan du gøre, så har man 20 sekunder til at fortælle noget, altså komme med en forklaring på noget, der er så kompleks. Og derfor vil jeg også gerne prøve at komme med nogle bud på, hvad er det, man kan gøre. Hvis man skal bryde tabuet, så er det ekstremt vigtigt, at det personale, altså fagpersoner, der er omkring barnet, om det er pædagoger, om det er sygeplejersker, om det er lærer, at de faktisk er i stand til, og når barnet kommer med nogle signaler, både at sige det mundtligt, men også med sin adfærd, at man er i stand til simpelthen at gribe fat og lave en underretning. Det er alt afgørende for at kunne bryde tabuet. Der er nogen, der lytter. Der er nogen, der ser. Der er nogen, der reagerer. Og når man har gjort det, det er også derfor, jeg synes, det er, altså jeg vil rigtig gerne kigge fremad. Der er selvfølgelig forældelsesfrister, der er bevisbyrde. Jeg er jo enormt optaget af, hvad vi kan gøre for de børn, for de unge, som har været udsat for seksuel misbrug, at de har en hverdag, der nogenlunde hænger sammen efterfølgende. Derfor så skal der være én indgang til behandling. Man skal ikke kastes rundt mellem kommuner og psykologer og steder. Man skal ind i en børnehus, man skal ind i sådan et sted, så er der ligesom tværfaglige medarbejdere med frivillige, som har for eksempel folk, der selv har tidligere været seksuelt misbrugte, som er i stand til at hjælpe en og ens familie. Vi skal huske, det skal være helhedsorienteret behandling, vi skal give. Så skal man række hånden ud. Og så tror jeg bare, at vi kommer simpelthen ikke udenom, at børn skal have en bedre retssikkerhed. Derfor skal vi have en børneombudsmand. Vi skal have nogen, som kæmper de her børns sag, og er i stand til også at løfte pegefinger, både over for ministeren, men også i forhold til kommunerne, og kan gå ind i sagerne. Og altså, der er jo en masse række forslag, som jeg glæder mig til selvfølgelig, vi skal debattere yderligere, og I kan stille spørgsmål. Men jeg synes, det allervigtigste, som jeg understregede, det er, at der er nogen, der handler. Men det betyder jo også, når man egentlig har brudt tabuet, og man har fortalt om det her, eller nogen, der har opdaget, at det, man bliver udsat for nat efter nat, at der også er tid til, at man kan snakke med den enkelte. Altså der er tid til, at man snakker med barnet, man handler, men også der er bedre koordinering. Vi ved nogle af dem, der har været udsat for seksuel misbrug, skærer sig selv, har rigtig mange store psykiske problemer. Så nytter det ikke noget, vi siger, at det er kun kommunal regi. Forvaltningerne skal arbejde sammen. Det er et nationalt problem, vi har, når hver 10. barn bliver udsat for seksuelle overgreb. Og det skal vi tage dybt seriøst. Ikke fordi det er dyrt, men fordi at vi gerne vil gøre en forskel for den enkelte barn, enkelte ung, så hun ikke får, eller han ikke får store problemer senere hen.
Tak til Özlem Cekic. Og vi har fået udvidet panelet i mellemtiden, nemlig med Peter Skaarup fra Dansk Folkeparti. Og du får lov til også at komme med en replik her. Værsgo. Med hensyn til mødet i dag, synes jeg det er, høringen i dag, synes jeg det er et rigtig godt initiativ, og jeg havde lejlighed til at møde dig, Pernille, inde i Vandrehallen på Christiansborg, hvor vi talte om specielt forældelsesfristen her for ikke så længe siden, og der spurgte du så, om jeg kunne få lyst til at være med, og det vil jeg meget gerne. Jeg vil sige, det har i den tid, jeg har siddet i Folketinget, været en hjertesag at gøre, hvad jeg har kunnet, og det tror jeg, det er for mange politikere at gøre, hvad de kan for at hjælpe mennesker, der har været udsat for seksuel misbrug i en tidlig alder. Det er ganske forfærdeligt, og jeg kan levende sætte mig ind i, hvordan Özlem, der startede på bogen, har haft det, da hun begynder at læse i den, fordi det er næsten ikke til at holde ud, uanset hvor det i øvrigt foregår henne, og på hvilket plan det er. Det er så krænkende, og det er groft, at børn, der ikke ved, hvad det handler om, slet ikke kan styre det, bliver skadet for resten af deres liv på grund af det, de bliver udsat for som ganske små. Og derfor synes jeg også, det er en god idé at holde en høring som det her, fordi det, der man trænger til på det her område, det er synlighed, det er observans hos dem, der måske ikke helt, og det kan man nok ikke sætte sig helt ind i, dem, der ikke helt kan sætte sig ind i det, fordi de ikke har været udsat for det. Men jeg er sikker på, at dem, der har været udsat for det, de virkelig kan mærke, hvad det betyder. Det, jeg tror, der er vigtigt for nogen, hvis man kan klare det, det er jo selvfølgelig at bearbejde det, man så har været udsat for. Og jeg tror, at en høring som det her, diskussion om det, kan være med til at bearbejde, hvad man har været udsat for. Og jeg tror også, at en retssag, hvis det skulle komme dertil, kan være med til at bearbejde det, man har været udsat for. Det er ikke sikkert, som Karen Hækkerup siger, at man kan dømme nogen, at der er nogle beviser, der er stærke nok til at kunne få nogen dømt ved en rettergang i en dansk ret. Men hvis den, der har været udsat for det, gerne vil have en sag for at bearbejde, så skal man ikke afskære nogen. Og det er det, jeg synes, man gør med den forældelsesfrist, vi har i dag, hvor man jo har besluttet sig for på forhånd, at når man er fyldt 28 år, og nogen kan jo finde ud af, at de har været udsat for noget rigtig grimt, når de er over 28, når de er 29, eller når de er 32, eller når de er 35, så skal man have mulighed for at køre en sag med en domstol, hvis ellers politiet mener, at der er et grundlag for det. Man skal ikke afskære nogen. Der er en grund til, at vi ikke har nogen forældelse, når det gælder drab. Det er, for nogen er seksuel misbrug værre end drab. Fordi man skal leve med det for resten af ens liv. Hvorfor så have en forældelsesfrist på det her område? Jeg har forsøgt at overbevise mine gode kollegapartier her, jeg har stillet forslag om det flere gange i Folketinget, og det er ikke lykkedes. Faktisk så bliver man nærmest gjort nar af nogle gange, når man fremsætter sådan et forslag, fordi det har vi jo drøftet, og hvorfor komme med det nu, og det kaster bare de mennesker ud i en kedelig tankegang osv. osv. Ja, måske, men det kan jo også godt være, at vi kan få domfældet nogle kriminelle, der gør det igen på et senere tidspunkt, eller vi kan få nogen hjulpet ud af den negative tilværelse, de er i gang med, fordi man får mere fred, og man kan bearbejde. Nå, jeg skal vist slutte nu, men det er egentlig bare et forsøg på at sige, lige nu tror jeg, det med forældelsesfristen, at der er en mulighed for at angribe det, fordi der er nogle politikere, der måske er ved at overveje, om de kunne ændre adfærd og stemme for forslaget. Og det synes jeg, hvis der er nogen her, der vil bakke op af det, så er det med at komme i gang, så skal vi gøre det.